Samtidig med, at VW lancerer de mindre ID Polo, ID Cross, så får den lidt større ID3 en kæmpe tur. Så stor en tur, så den har fået tilnavnet Neo. VW selv taler om, at fronten ser mere smilende og glad ud. En af ændringerne i designet er, at hækspoileren her nu er farvet ind som karrosseriet og ikke længere er sort. Det samme kan man se hernede, hvor hele bagklappen før var sort. Nu har den bare samme farve som hele karrosseriet, og ideen med det er, at ID3 Neo skal se en smule bredere ud, end den gjorde tidligere. En af de helt store forbedringer i ID3 Neo, det er, at hele kabinen har fået et kæmpe løft. Forgængeren har fået rigtig meget skæld ud for at være nærmest spartansk og rustik, med hårde overflader og sådan noget. Nu har du bløde overflader over det hele, både hernede og heroppe. Indtrækket virker også mere lækkert. Helt heroppe har du bløde flader, og så har du fået alle de her fysiske knapper. For eksempel skal du ikke længere sidde og slide op på skærmen for at skrue op og ned for varmen. Det kan du gøre hernede på fysiske taster. Det fungerer meget bedre. En kæmpe forbedring også fysisk knap til volumen her, sådan så passageren også bedre kan styre lyden. Og den har en lækker mekanisk fornemmelse. Rigtig fin detalje. Meget stor forbedring er jo de fysiske knapper heroppe i rattet, hvor de gamle slide- og swipe-knapper var, groft sagt, super irriterende. Du kunne komme til at fejlbetjene den under kørsel. Nu har du meget tydelig klikfunktion, så du er aldrig i tvivl om, at du aktiverer en eller anden funktion. Det fungerer også meget bedre. En anden stor forbedring af ID3 Neo er, at nu har sideruderne fået hver deres knap. Tidligere skulle 4 sideruder deles om 2 knapper. Nu har de en hver. Kæmpe forbedring. Og tror jeg mange vil sige på tide, at VW har indført den forbedring. En anden forbedring er helt klart, at indersiden af døren her har fået lækre og bløde materialer. Med Neo-betegnelsen så er ID3 klart forbedret på rigtig mange svage punkter, så den nu fremstår som en langt mere helstøbt bil. En anden spændende nyhed er, at batterierne simpelthen får længere rækkevidde. Den gamle udgave med 58 kW kan nu køre næsten 500 km på en fuld opladning, mens det store batteri på 79 kW når helt ud på 630 km. Også en meget stor forbedring af ID3. Og så er der så et lille minus til sidst, som mange danskere tit spørger til. Kan den fås med træk? Nej, det kan den stadigvæk ikke. Der kan stadigvæk kun monteres til cykelanhænger, desværre.